Hej, jeg hedder Frosty. Og jeg hedder Cæsar. Glædelig jul. Ho, ho, ho. Og glædelig jul. Jeg skal holde jul hos min mor. Hvad med dig? Jeg holder også jul sammen med min mor. Hvad ønsker du dig til julegave? Jeg ønsker mig en ny telefon. Hvad med dig? Jeg ønsker mig en ny snowboardsko. Hvad var det bedste, hvad du lavede i 2024? Det var at gå ud til Los Angeles og til Frankrig på snowboard. Hvad med dig? Hvad var det bedste, du lavede i 2024? Det var at gå til Spanien. Jeg fejrer i Barcelona. Er der noget, du vil sige til publikum? Ja,